Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Der er godt gang i den, når AGF-spillerne skifter fodboldstøvlerne ud med træningssko og går i styrkecenter. Holdets fysiske træner, Frank Henriksen, som står for programmet, er ikke i tvivl om, at styrketræning er en vigtig del af moderne fodbold. Fodbold i dag, det har udartet sig til en sport, hvor de eksplosive parametre, det er de afgørende ting. Og det træner man altså i et styrkelokale. Det er faktisk også stort set det eneste, man ikke kan træne på banen. Nu siger du eksplosive parametre. Hvad er det, man kan forbedre hernede, som man ikke kan på banen? Man kan forbedre evnen til at springe højt, sprinte hurtigt, både i maks fart, maks acceleration. Man kan også forbedre sin nærkampsstyrke hernede. Alle de ting, de kommer generelt gennem styrketræning, så er det korrekt, at vi kan lave nogle funktionelle ting, som noget plyometertræning ude på banen. Men styrketræning, det foregår altså hernede. Spillerne, de har sådan en 6-8 øvelser, som de skal igennem hver gang, som er bygget individuelt for efter deres behov. Det vil sige, at der er nogen, der arbejder med flere repetitioner, og nogen arbejder med flere øvelser, og nogen arbejder med noget, der er lidt mere funktionelt, og nogen arbejder med noget, der har med kerne at gøre, og så videre og så videre. Så de har deres helt eget program, som de skal følge hver gang. Er der nogen forskel på, om man for eksempel er forsvarsspiller eller midtbanespiller i forhold til, hvordan man styrketræner? Ja, altså hvis man går helt specifikt ind i det, så kan der godt være nogle forskelle. Men grundlæggende, så de styrkeelementer, der ligger i styrketræningen her, der er det ens for dem alle sammen. Altså det er en fordel for både at være forspiller og angriber og være hurtig og være eksplosiv. Der er ikke noget med, at man kan være langsom og tung, bare fordi man spiller midt og forsvaret. Det går ikke i dag.